Så er jeg over til tidspunktet kommet, vi skal til at prøve at se, om vi kan skifte nogle dronninger. Og her er en, som den han gerne vil have skiftet. Og de har fået det første foder. Så vi prøver lige at gå ned og kigge her. Her står foder op, og de har fået 2,5 liter, du sagde den, som de har fået. 4 liter, så det er... Så de skulle være i godt humør, det ser også ud til, at de er. Men det er så en familie, som ikke har udviklet sig, som I gerne vil, så derfor vil vi gerne have en skifter. Og der går en uparret dronning, og det er jo altid spændende at se, om vi kan finde sådan en. For de er jo ikke så nemme altid lige at komme i kontakt med. Det jeg vil prøve nu her, jeg har godt nok røg stående her ved siden af, men hvis nu jeg kan undgå at bruge røg, så er det tit, at dronningen hun går mere stille, og bierne går mere stille. Så vi prøver at søge lige i første omgang, om vi kan lige få dem til at gå lidt stille på tavlen. Og her er foder, så skulle der gerne lige pludselig komme noget, der var lidt yngel i, så vi kunne være heldige, at hun gik der. Her er yngel jo. Så nu skal vi til at studere lige, om hun skulle gå der. Ja. Det tager nogle gange lidt tid, inden vi kan være heldige. Men sådan en umærket dronning, den er ikke så nem, fordi nogle gange så kan man lige sådan skæmme den ned af tavlerne om se, hun skulle lige løbe dernede. Her kan jeg mærke, at der er knap så meget vægt i den her, så der kunne den nemt gå. Når man får fat i sådan en tavle, der vejer lige knap så meget, så er det tit fordi de har de lægger æg herinde. Jeg se, at bierne de er faktisk ikke så rolige. Nej. Som dronning kan man bruge hende bagefter. Det er en, de selv har lavet. Nu har jeg lige fået øje på hende. Hun går lige der. Så har jeg sådan en glasrør. Nu tager jeg hende lige med den. Så er det tålmodighed, fordi hun skal lige løbe op, så jeg kan få fingre for hende. Det tager lige lidt tid her. Tålmodigt det. Så fik vi lige holde på hende. Så kan jeg lige stille sætte min ramme ned her igen. Sådan. Og så kan jeg lige have hende herovre. Sådan. Der smutter en af bierne. Det er jo ret nok, de lige kommer ud også. Så. De der bier, det er nogle ballader med, der kommer med hende ind. Dem vil jeg godt lige have ud. Nu sætter jeg lige, nu giver jeg lidt røg, for nu har vi jo styr på den. Lige få den til at. Og så sætter jeg sammen her. Direkte ned til familien? Nu vil jeg gøre det, at jeg putter hende her i. Ja. Og jeg har ingen på i. Lad det hende bare komme herned i. Det jeg gør så, at sætter hende herned nu her, nu lige putter hende lige i. Og så ned her. Så de bier hernede. De passer dronningen her. Den gamle dronning, hende skal de nok passe. Så går det lige 2 døgn. Så kommer jeg og hiver den her op. Det skal vi nok lige lave lidt på, når det om 2 døgn. Vi prøver lige at få hende rendt herned. Jeg ser, hun så er lige klar til at komme herned i nu. Så er det lige med at holde hende her. Skal lige til at pakke. Så puster vi lige ned. Sådan. Dame, så er du der. Og der er kun dronningen hernede nu. Vi ser, hun løber der. Og så skal vi lige finde den her lille pind. Den har vi ikke fundet endnu. Den finder vi her, tror jeg. Det må vi
lige. Se. Hun må helst ikke falde ned. Men jeg trykker hende lige. Det må godt noget, at de lige får lidt honningen op omkring den, sådan. At så bliver bierne også interesseret i det. Og så... Så her et. Og så lige klemme ned, så hænger hun der. Så er den klar til at blive passet der. Og det er rigtig nemt næste gang vi kommer, så ved hvor hun sætter der, og så kommer der nye lidt til. Det var den første indgreb. Og den du har 11, du gerne har fanget. Så fortsætter vi på den måde. Så vil vi lige prøve at mærke en dronning. Og det her med at lige bruge penslen her, det gør vi ikke. Vi laver lige sådan en lille dråbe her. Så. Og så har jeg sådan en kopprop. Og på enden af kopproppen, der har jeg en knapnålshoved. Eller en knapnål, som lige sætter i kopproppen. Og så prøver jeg lige at fange. Nu står vi ude med det her, så det er rart nok at have styr på den. Sådan mange gange, så kan vi lige tage den i hånden og mærke den. Nu skal vi lige have den til at sætte rigtigt her, og så klemmer vi den lige lidt. Så får hun lige en lille rød mærke. Og så løsner vi hende. Så er det vigtigt, at hun lige går og tørrer lidt. Og så skal vi lige tørre det her røde maling af her. Det får lige en tur her. Så er vi klar til den næste. Så sætter vi hende tilbage til sin familie. Jeg ved ikke, om vi kan se det her. Hun har fået sådan en fin rød prik her. Den er ikke nem at se her. Så vi lukker hende tilbage. Så er det gået 2 døgn siden vi burte en dronning ind her. Nu skal vi se og have hende skifte. Og det skulle egentlig være ret nemt. Se, hun sidder lige der, hvor vi har sat hende. Og så piller vi bare hende op. Og nu er bierne meget opmærksom på, at dronningen hun er her. Og hende har vi lige herinde. Og så sætter vi den nye dronning til. Klar til at se til. Og vi skal lige huske, at vi skal brække den her af. Så hun kan komme ud. Nogle gange, så gør jeg også det, at jeg rent fysisk går ud. Lad hende sidde 2 døgn. Og så går jeg rent fysisk ud og lukker op for hende og ser, at hun løber ned. Men nu gør vi det, at vi brækker den af her. Og så kommer bierne, de tager ud. Der er kun én dronning herinde. Der er ingen følgebier her i. Fordi hvis du har følgebier med, så vil de selvfølgelig forsvare sin dronning. Og i det øjeblik, at de når sammen, at de bier sig ind her, og de andre kommer den anden vej fra, så vil det blive lidt turbulens, fordi de følgebier, der er her, de vil selvfølgelig forsvare dronningen, og det giver sådan lidt turbulens. Når vi kun har dronningen, så er der ingen følgebier til at forsvare hende. Og det, der sker nu her, nu sætter jeg hende ned, fuldstændig samme sted. De bier, som har løbet rundt her og passer den gamle dronning, som vi har lagt derover, de vil også automatisk gå op og begynde at passe ind her. Og så lige snart, at der er gået en stykke tid, og de må sammen, jamen så tror de faktisk, det er næsten, men de er nødt til at tro, det er en gammel dronning, de har der. De går og passer hende nu. Og det er en dejlig nem måde at gøre det på. Så hvis I får en dronning solgt, sendt med posten, så er der nogle gange, så anbefaler jeg, at man lige tager de der følgebier væk, og så kun sætter dronningen ned. Så har vi den gamle dronning her, og hende skal vi så have skiftet. Ja, vi kan slå hende ihjel. Vi ser, hvor mange bier der er, som passer hende. Og garanteret lige stand dernede nu allerede, nede ved den nye dronning, de er i gang med at passe den nye dronning også. De bier, der løber rundt omkring dronningen her, de er meget fredelige, så dem behøver vi ikke være bange for. De stikker ikke. Det var den indgreb. Så håber vi, der går en rød dronning der om 2 dage.